Hvorfor? Hej, jeg hedder Louis. Vi kører i Silkeborg Bike Park, og vi skal til at tage en tur på det sorte. Det er den der linje. Vi har også lige, jeg er begyndt at flyve en, var det cirka en meter op i luften på det røde. Hvad så? Bliver det til noget af det snobrød, eller hvad? Er du utålmodig? Se stille, gamle. Nå, hvordan har det så været i Silkeborg Bikepark i dag?